Nu. Nu. Det er næsten nu. Hej Anna, stort tillykke med fødselsdagen. Okay. Hej Anna, du var den bedste veninde, jeg nogensinde kunne ønske mig, og jeg elsker bare at være sammen med dig, og du er en dejlig pige. Nu. Tillykke Anna! Det har jeg sagt. Tillykke Anna! Tillykke! Altså, William, så ikke får lavet Swansea. Bare sådan. Tillykke med fødselsdagen, Anna. Nu. Tillykke Anna. Hej Anna, tillykke med fødselsdagen. Håber du får en god dag. Du er så dejlig. Tillykke! Det gør det, det gør det. Tillykke! Det giver den gas. Ja, det giver den gas. Tillykke med fødselsdagen, Anna, skat. Love you. Tillykke Anna! Nu må du få en god dag. Hej Anna, stort tillykke med fødselsdagen. Jeg vil bare gerne sige, at du er en rigtig dejlig pige, og jeg er glad for at have dig som ven. Så tillykke med fødselsdagen. Tillykke Anna! Tillykke med fødselsdagen. Tillykke med dagen, Anna. Tillykke med fødselsdagen, Anna, og jeg håber, du får en god Hej søde Anna. Stort tillykke med fødselsdagen. Jeg håber, du får en rigtig, rigtig god dag med masser af gaver og kage. Ja. Perfekt. Tillykke! Tillykke søde, og håber, du får en rigtig god dag. Det ved jeg, du gør, fordi jeg er med i den. Og så er jeg rigtig glad for at komme på værelse med dig, og rigtig glad for, at jeg har fået lov til at bruge et helt år sammen med dig. Ha' en god dag. Nu. Tillykke! Stort tillykke med fødselsdagen, Anna. Jeg er glad for at have lært dig at kende. Nu. Tillykke Anna! Tillykke! I dag er det Annas fødselsdag! Hurra! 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 Ej, du er dejlig, Anna. Det er sgu... Også selvfølgelig har du en gave til dig, som du gerne vil fortælle lidt om. Jeg vil gerne lave en nødvendskuddans for dig, og bagefter kan du få en autograf, og det bliver med os. Hej Anna, stort tillykke med fødselsdagen. Jeg håber, du nåede filmen, og jeg er skide glad for at have dig her på efterskolen. Jeg elsker dig rigtig højt. Jeg håber, du får en god dag.